Jeg har puttet hele klasset op i. Ja. Sker der noget dernede? Ja, bobler. Kan du ikke lige fortælle, hvad du har blandet i? Jeg har blandet salt i. Og sukker i. Hvor kommer boblerne fra? De kommer fra salt. Og boblevand? Hvad med farven? Den kommer fra frugtfarven. Og nu skal der være sådan noget. Wow. Marie, kom der.